Nej! Nu! Nu hold den! Ja, jeg skal lige rundt. Jeg skal lige rundt til alle. Nej, hvor er I søde. De fleste, de kender den nok. Det er en kop kaffe. Med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide. En rigtig kaffepunch. Og så tog de en kop kaffe. Med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide. En rigtig kaffepunch. Nu der kan være. Ja, jeg har hørt Mads kan. En anden der kan være med. En blot at gå i kirke. Et eksempel på et andet hellig virke. Hver søndag klokken 11 hos smeden midt i byen. En lille flok forsamlet, ingen undtog denne given. Og så tog de en kop kaffe med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide, en rigtig kaffepunch. Yeah! Og så tog de en kop kaffe med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide, en rigtig kaffepunch. Og præsten mødte flokken, som var på vej til smeden. Han spurgte dem om mig, det var den gale vej til kirken. Nej, vi skal jo til andagt, hvis du vil os forhøre. Så er det nu nok godt, der smidte nogle af sine dør. Og så tog de en kop kaffe med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide, en rigtig kaffebund. Og så tog de en kop kaffe med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide, en rigtig kaffebund. Se, andag blev det snakket om store og småt i livet. Og der blev også en flunset kortene blev fedt i givet. Hvad er det så? Hvad skal vi lige tænke os om? Og så... Ej, det er noget mere. Vi tager det lige forfra. Nej! Jo! Det er ligesom, om store og småt i livet. Der blev også en flunset kortene blev fedt i givet. Imens på prædikeskolen, hvor der anger sig for kønnet. Gerne ved en anden, der kan være mening, men så synes. Og så tog de en kop kaffe med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide, en rigtig kaffebund. Og så tog de en kop kaffe med snaps og sukker i. Det var noget, de kunne lide, en rigtig kaffebund.